Jeg kommer oprindeligt hernede fra Haderslev af. Da jeg læste i tidens morgen til VVS Tekniker og tog min autorisation, der boede jeg oppe i Aarhus. Og på det tidspunkt der havde jeg egentlig plan om at kunne blive i Aarhus-området, men er så kommet tilbage til de gamle aner, kan man sige. Og så Rekan-området er nu altså, der det sker, vil jeg våge påstå.